Larsen og Arne Jensen. Start på 76 startsdag til det er Sebastian Olesen. Information om, hvad det er for, at Sebastian ligger på. Det er Sebastian, som siger, at han var Sundag. Gerne nu kom ind på banen og holde sig frem efter alle, om det er en stor borgmester efter Pedersen. Super.